gas. Jeg lige spise pizza. Ja. Hvad er det, der er mod 20 her? Eller hvad? Ja, det er ret sjovt. Ja, her skal vi købe årskort. Vi er også kort mod her. Jeg tror, det er lort. Nu er vi her. Jeg har ikke rigtig snakket, jeg har bare set sådan musik, og så har jeg bare sådan set sådan alt muligt. Det yep. Så det er jo godt nok, så jeg håber det er fint nok at filme sådan lidt af vores klip. Ja, men de dyr de er meget søde, og vi har ikke set halvdelen af dem endnu, fordi at vi har leget, skal vi til at spise, og ja. Yep, hej hej. Thank you.
har ikke fået snakket så meget i den her video. Men sidste video, der snakkede jeg sådan ret meget, og det er så ret kedeligt at kigge på. Så jeg tænkte, hvorfor ikke bare sætte en masse ind, eller sådan en masse videoer og sådan noget. Hvor jeg sådan, ja. Vi skal over på sådan en legeplads. Vi er faktisk over på en legeplads nu. Men vi skal over til en anden tur. Hjem. Og så skal de hjem. Jeg ved ikke, om vi vil være. Vi ses. Hej.